Hej, nu er de nye Ninjago-sæt endelig kommet til 24. Og det er jo mega fedt. Og det i den her video, vil jeg reagere på dem. Så jeg tænker bare, at vi går i gang. De første sæt her, de er gimmick-sæts, tror jeg, de hedder. Det er med Aaron, Nia og Kai. Og det er sådan nogle drager, de er meget anderledes i forhold til spinner eller andre ting eller men dem er der ikke så meget at tale om. Man får en af de her ude skubbe med, men det er veldig fedt. Så noget gyldne slusef hætte på, men der er ikke så meget at snakke om med dem her, men de er egentlig mest bare random. Og inden vi lige går videre, der er ikke priser på de her sæt. De er ikke inde på Legos hjemmeside, på deres normale hjemmeside. Det er inde på deres børnelegezone, men på deres normale er den ikke. Så derfor er der ikke priser, men jeg ser de her sæt og snakker om dem i den laveste til den højeste, hvad jeg tror. Jeg skal videre til det her sæt. Det er en battle pack. Fra GA, en battlepack, og det har vi aldrig set i Ninjago før, så det er jo mega fedt. Man får både en exclusive GA, tror jeg nok. Jeg tror ikke, den er i andre sæt endnu. Måske kommer den i marts-bølgen her i år, eller i næste år. Men indtil videre er den exclusive, og det samme gælder for Mr. Lloyd-figuren. Men robotten, den er meget lille, meget kedelig. Den er meget mindre end de der til 100 kroner. Den er virkelig, virkelig, virkelig lille og madpræsæret. Men til gengæld, der får man jo to exclusive med, indtil videre. Og så to Wolf Warriors, en af hver slags. Og det er jo selvfølgelig mega fedt. Og det, man får ligesom fire minifigurer med i en battle pack til den her pris. Og designet på bokserne, eller hvad man kalder det, det er også mega fedt med ilden, og det ligner, det egentlig bliver en Kai-sæson. Og det der oppe i toppen, ja, det er også med Kai. Jeg tror, det bliver en Kai-sæson. Og nu er vi kommet til et 4+-sæt med Aarons robot. Og det minder lidt om en Evo-robot. Men det er det ikke. Men det er i samme style. Og det er et 4+-sæt, og det minder lidt om Nia og Aarons Rio Battle. Men ja, det er et 4+-sæt. Jeg altid synes, det var mega fedt, hvis jeg var 4 år gammel. Men jeg er altså 11, så det synes jeg ikke. Og når den kommer ud, så er jeg 12. Så det synes jeg altså ikke. Men det er et filmsæt for folk, der er 4 år. Eller nogen, der bare gerne vil have noget hurtigt at lege med. Og nu har vi et sæt med Wildfire Kai. Og en af hver af de der Warriors vagte. En både exclusive Wildfire og en exclusive Kai. Det er mega fedt at få. Den Kai, den minifigur, den bruger den samme headpiece, som der var i sidste sæson. Som der var her i 23. Og Wildfire minifiguren, den er bare ikke god. Altså jo, prinsene, de er vel fine nok. Men hår, det kan jeg virkelig ikke lide. Og sådan også i forhold til, det passer slet ikke til Wildfire-karakteren. Og det her outfit, det passer bare slet ikke til hende. Men det er faktisk fint, at 4+-sæt er. Det er faktisk mega flot i forhold til 4+-sæt. Den der holder Kai er også mega fed. Og så de der flammer, og den der skyder, man får til Wolf Warrior, den er også ret cool. Men ja, det er et fint 4+-sæt. Okay, og nu er vi kommet til Lloyd's Mech. Og ja, den er også cool. Man får nier, og man får hovedet, skurken, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men man får i hvert fald nier og Lloyd. Og den super fed mech. Der er sådan noget, de der lyn. Det ligner nærmest lyn. Men det skal forestille energi. Og
Ja, så får man Lloyd, Nia og ham der med. To svære og okay ben faktisk. Og i midten af armen er lidt tynde, men ellers ser de faktisk okay ud. Ja, det der er over Lloyd, det ser også ret godt ud. Ja, og så som der er i alle de andre mix, så det der billede af dragen i, der er i midten, det ser også fint ud. Og så har vi Sora's mix. Og jeg tænker, Lloyd's og Sora's mix bliver lige så dyre, eller koster det samme. Men jeg tror faktisk, Lloyd's, hvis der skulle være nogen, der er dyre end den anden, så skulle det være Lloyd's. Men alligevel, så tager jeg det her. Så ja. Sora's mix, den er også fint. Man får egentlig Wolf Warriors med, som der har sådan en eller anden flyve på. Hvor der også er et træ, hvor man kan sætte den, og så ligner den flyver. Fantastisk lavet. Men minifiguren til Sora, det er præcis den samme. Man får lige sådan en Hattie-Dee-seng over, og så bruger de den fra City Market. Men ellers er det præcis den samme. Ja, mikken, den er vel fint nok. Fede detaljer, men ja, den er ikke lige min favorit. Og her får vi Cole. Mik med. Og Cole, minifiguren i det her sæt, er vist også exclusive. Og ja, man får en Wolf Warrior med igen. En rimelig stor hammer, og så er mikken eller sådan lidt meget buff i det. Hvis jeg køber det her sæt, så vil jeg helt sikkert tænke, lege som om, at det var hans kæmpe Mik her fra sæson 1, hvor han kunne transformere sig om til en Mik. Men det ligner det ikke, det skal forestille. Men den er meget buff. Ikke helt lige mig, men den er faktisk stadigvæk rigtig fed. Jeg vil sige, jeg ved ikke, om det er, fordi den er ny, men ja, den er mega fed. Her har vi Kai's Mik. Og her får man faktisk også en lille af de der Wolf Warriors Mik med, hvilket er super hyggeligt. Den er meget sådan skeletagtig, men ja, det er fint nok. Ja, jeg har ikke så mange kommentarer til Kai's Mik. Der er ikke så meget at sige om. Han er sammen med Sane i det her sæt, og så det er rigtig sæson 13 vibes med Kai's Sane. Og man får en exclusive indtil videre. Jordana, min figur med, det er mega cool. Hvor de havde teamwork, hende og Lord Rash i episode 1 i sæson 1. Så det er mega fedt at se hende i minifigurform. Og her kan vi se det sidste sæt minifigurer, og man får Lloyd og Nia med og Sora med. Og det er præcis den samme Sora, som man får med i sæson 1. Så det er mega irriterende. Man får indtil videre exclusive Lord Rash med, og så ham hovedskurken, vil jeg tro. Men de vil begge to hovedskurken, tror jeg. Eller jeg ved, jeg har ikke styr på det. Sæt, det er det sæt, som man ser ved siden af Kai heroppe i toppen. Og det er ret fedt. Det er sådan, det ligner en blanding af Mr. Wu og Lord Gamadon, hvis de var en drage. Det er sådan, den ser virkelig mærkelig ud med den der hat. Det ligner nærmest Mr. Wu, bare som en drage. Det ser virkelig åndssvagt ud. Men ellers der er det en af de fedeste drager, der er kommet, tror jeg. Synes jeg. Altså, jeg ved det ikke indtil videre. Jeg har det ikke i mine hænder eller sådan noget. Men indtil videre, den her gamle drage ser mega fed ud. Men det var det for den her gang. Jeg glæder mig til at se sæson 2, og så kommer der også nogle sæt til marts. En Ryo Earth, og så et Stone Temple, ved jeg i hvert fald. Og så noget Kai noget. Men jeg håber, I vil se de reviews, der kommer på de her sæt. Nogle af de her sæt til januar. Men ellers var det bare det.